Goddag, goddag og velkommen til. Min navn det er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Det er min kanal. Jeg har tænkt mig, at jeg skal kigge lidt tilbage i det, der hedder forhistorien angående mine kameraer. Jeg startede her på YouTube med at faktisk bare se film, klip og troede egentlig, det var ren musik. Så går det hen og går op for mig, at det faktisk er, øh, hvis du har noget et spørgsmål for eksempel, så kan du stort set finde svar på det her. Så er det næste, men tænker, det her jamen, øh, hvad, hvad for eksempel, for mit vedkommende til det som spørgsmål fra Ghana. Så jeg tænker, hvad gør jeg så? Jamen, jeg skriver da Ghana, og så kommer der nogle forskellige ting og sager op, og så er der den her vlogger, der kommer op. Og den hedder Bridge... Bridge? Jeg skal se, om jeg kan sige det rigtigt, for det er også nogen tid siden, jeg har set hende. Bridge Pop Life. Det er hende og hendes mand. Er faktisk helt vildt søde begge to, men jeg kan helt vildt godt lide hendes mand. Han, har, han, har lidt en, han er lidt sådan den samme type som mig, der laver ballade sjov og skæg. Og føl dem følger jeg. Jeg følger dem et stykke tid, og, og så tænker jeg jo til mig selv. Det, det, det kan jeg da også. Det kunne jeg da godt tænke mig. Så har jeg en hobby. Det kunne da være fag, Så det går jeg. Jeg går så ind, og så siger jeg, hvad har jeg kamera? Jeg har en telefon. På det tidspunkt, så tænkte jeg, fint, hvad har jeg mere, har jeg, har jeg... ja. Jeg havde sådan et her i en dårlig udgave, så tænkte jeg, så bruger jeg også det. Det bliver tosset godt. Så rendte jeg rundt, og så filmede jeg lidt med mig selv, og, og, og fandt ud af, at det her, det kunne jeg egentlig godt lide. Jeg synes, det var fedt, at fand, fandt det rigtige program, eller fandt et program, som var gratis at bruge. Og det hedder HitFilm Express. Og i dag, så tror jeg bare, det hedder HitFilm, og så er der Pro. Og HitFilm er et gratis program. Og det er. Så det jeg lige vil sige her, det er program nummer to, som du eventuelt også kan bruge. Det er da Vinci Resolve. Og det er altså et, et kraftfuldt program, som både kan køre på en lille pc og en stor pc, alt efter hvad du bruger af indstillinger, for der er mange forskellige indstillinger derude. Altså de videoklip, som du lægger ind på din computer, når du transporterer dem over, så kan de 4K faktisk køre på en lille bitte bærbar. Men du går så bare ned i kvalitet på billedet. Bare ikke når den spytter den ud. Du går ned i, i, i ressourcer, den har behov for på selve computeren. Men så længe du skal nøjes med at klippe og redigere, og ikke begynde at lave farvebehandling, og ikke begynde at lave dit og datten, så kan du, kan du faktisk mange ting med DaVinci Resolve. Ellers kræver det altså en rimelig kraftfuld computer. Jeg vil sige, at både min bærbar kan køre det, og min stationær kan køre det. Jeg vil så også sige at det andet program, der er der, det er Hitfilm Express. Det var det, jeg startede ud med. Men da jeg hørte om det her DaVinci Resolve, at det både kunne, kunne farvelægge og alt sådan noget der, og den måde, som den, uha, den, måde, den bruger farver på, altså det er sådan nogle farvehjul, og så det, er, det, er imponerende, hvad den kan gøre ved, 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 hvad den kan egentlig et eller andet sted rette op på, eller mørklægge, eller fremhæve, eller, eller som, som du måske knapt nok er, er detaljer på eller sådan et eller andet. Altså det, det er... Jeg er simpelthen så imponeret over, hvad det program det kan. Og så er det gratis. Det er jo fuldstændig tårligt. Det burde det ikke være, men... Godt, jeg smutter igen. Så tilbage til den rigtige video. Yes, godt. Der hvor jeg sidder og leger lidt med det her. Og finder så ud af, det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Jeg går hen og, og investerer i det her kamera. Og sammen med det kamera her, der følger jeg så sådan lidt her med. Så tænker jeg, og oh, fedt nok så har jeg også fået lidt bedre kvalitet, for der står 4K der på. Øh, det er så bare ikke der hvor man tænker, wow 4K det er godt nok flot kvalitet. Det, der er noget med noget dybde og noget haløj og noget, og det gider jeg slet ikke komme ind på, fordi det tager lang tid. Det jeg gerne ville, det var sådan set at fortælle jer min kamerahistorie her. Så jeg starter med mobiltelefonen og kameraet, og finder ud af, at det, det kunne jeg godt tænke mig, så jeg vil gerne opgradere lidt. Så jeg går hen og så investerer jeg sådan en, en, en tripod her. Så jeg kan rende rundt og så filme mig selv på den der måde. Og så kan man jo... Sådan en, den er fleksibel. Så den kan komme til at så rundt om alverdens ting og sager, og det er jo fint nok. Og så når jeg endelig skulle øh, vise dem noget andet om på den anden side, så kunne jeg lige vende den om. Så den blev jeg faktisk ret glad for. Og gik så hen og investerede i et et større kamera, fordi jeg har hørt alt det her, folk de kunne godt lide canon kamera, og jeg kunne kun give dem ret, fordi når du står her og forsøger at filme dig selv, så kan du altså ikke se, om, om har jeg husket at tænde, har jeg husket at, at sætte batteriet på, har jeg husket, at der er der nok batteri på, går den lige pludselig ud midt i en optagelse, hvor langt er der tilbage før min optagelse, den går død, jeg kunne ingenting se, jeg kunne ingenting se, så tænker jeg, ved I hvad, jeg skal ud og have fat i en dem her med flipskærmen, og det her, det har jo autofokus, så jeg kunne jo bare rundt og gøre sådan her, det skulle bare lige finde mig først det tog samtidig noget tid, og samtidig så sprang den ud af fokus til midt under en optagelse. Og øh, bare lige for at sige det, ikke også? Vigtige ting, vigtig viden, og aldeles ikke ligegyldig info. Køb originale batterier. De lever længere, og de holder længere. Altså det vil sige, at du render rundt og filmer noget, så sådan en batteri her, det kan godt være, at det tager lang tid om at lade op. Det kan godt være, at det er lidt dyrere, men når du sådan skal bruge det, så er der så altså bare mere levetid i det. Det er ikke en dum idé at købe originale batterier. Så fandt jeg så ud af, at jeg vil gerne have en flipskærm. Hey, hey, hey. Så jeg går ud og køber 600D. Og tænker, det her, det er det der er lige sagen Så render jeg rundt og filmer mig selv her med det her kamera her. Det bliver mega godt og sådan noget der. Og så kommer jeg hjem, og så skal til at sidde og redigere. Så finder jeg ud af, at det der autofokus der, som det ellers så fint står lige, lige der. Der står autofokus. Jeg tror det der. Ja. der. Der står autofokus, og den autofokuserer bare overhovedet ikke. Så det bliver jeg også lidt ked af, fordi det, det vil sige, at så, så har jeg et, et kamera her, og så skal jeg til at lige pludselig at finde ud af, hvordan stiller jeg skarpt med en manuelt Det er sådan lidt, ah, nej, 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 og manuelt kamera, det, det kan jeg slet ikke finde ud af. Så, øh, øh. Nå. Så jeg, nu har jeg købt et, jeg har købt to af de her kameraer på det tidspunkt, og øh, begge to fulgte, der, der fulgte en shotgun mic med til den her, til den ene. Og det, der så er her, det er, at den ikke autofokuserer. Så jeg skulle til at lære manuelt og justere og finpolere og alt sådan noget. Og det glemte jeg mange ting, fordi jeg var, jeg var så ivrig for at komme i gang med at optage. Jeg var så ivrig for at filme mig selv. Og det var da bare det fedeste. Og, og alt det her, jeg nu havde at fortælle, og det var vigtigt. Og samtidig så havde jeg engelsk i hovedet, som jeg skulle huske. Og sproget og sådan noget der. Og, og samtidig med det der, og samtidig med at lyset også var rigtigt. Og vinklen og... Åh, det var ikke lige, øh, der, der, var, der, var, jeg ikke lige helt så skarp igen. Så det var lidt noget puls. Og igen, jeg kunne sige anbefale original batteri. Så jeg besluttede mig for at gøre det, at jeg gik ud og investerede i den her. For hvad har den? Den her autofokus. Hvad har den mere? Jo, den har der lige da lige -da. flipskærm. Så kunne jeg jo gå og filme mig selv og alt muligt andet. Og lige pludselig begynde det her kamera. Det går faktisk rigtig godt med det kamera her, men jeg har jo så også lige det her vindproblem heroppe, hvor vinden fiser lige henover. Og det er bare ikke den fedeste lyd at få ind, i, når du sidder som ser og få den der med... med, med det gider folk ikke at sidde og høre på. Eller se på. Og du kan ikke slet ikke høre dig selv eller noget som helst. Og så finder jeg ud af, at kameraet har nogle lyde, der kommer ind fra selve kamerahuset. Så jeg var det løgn? Og det var, hvad var det? Var det tre måneder gammelt på det tidspunkt? Nå, jeg sender det til reparation. Og så kommer jeg tilbage, og så tænker jeg, så er det helt godt. Det var det så bare ikke. Nå. No. Dermed tænker jeg så, hvad filen gør jeg så? Så begynder jeg at undersøge markedet for Canon, kameraer med flipskærm og autofokus. Og finder ud af, at der er faktisk noget, der hedder 80D. Og tænker, okay, 80D? Det er billigere det er okay, det har autofokus, men det er godt nok en crop sensor, ligesom den her. Det vil sige, at selve der, hvor øh, lyset kommer ind, er mindre. Så tænkte jeg, nå, no. Jamen, jeg var så på vej ud for at købe den lens, vi sidder op med der. Og tager så ud, og så møder den her mand her, og så sidder vi og snakker frem og tilbage. Vi tror, at vi bruger en time eller sådan noget. Halvanden. Og så siger han, ved du hvad? Jeg tror faktisk, du skal tage og kigge efter 6D i stedet for Mark 2. Den har akkurat det samme som 80D, men den har full frame i stedet for. Og det er rigtig godt til sådan en, som gerne vil tage billeder for eksempel. Og gerne vil have afstand til, til, til kameraet og sådan noget fordi du får, du får mere ind, og du, når du den ned, så, så, er du jo rimelig tæt på, og du skal faktisk lige pludselig langt væk, du skal lige have den der ekstra, ekstra extension her. Nå, fint nok. Så jeg går ud, og så investerer jeg i 6D Mark II. Nu ser vi sådan ud. Den har den der op på toppen, og den har flipskærm, så I kan se jer selv derude. Det er bare så smart. Og der kan jeg også kunne anbefale original batteri. Hvad jeg ikke gjorde ved den anden her, det var, jeg gik ud, og så købte jeg kameraet, og der var et batteri med. Og så siger jeg, at jeg skulle bruge et batteri mere. Så købte jeg sådan et her. Finder så ud af, at originale batterier er bare bedre. Det tager lidt længere tid om at lade op, men det holder bare lidt længere. Så noget af det her, det her det, her, det er mit backup batteri. Så nu har jeg så investeret i... Eller ikke nu og nu. Det er faktisk ved nogle tid siden, jeg har investeret den her. Men jeg har aldrig rigtig kommet i gang med at streame, fordi jeg går og læser op på lektion lige i øjeblikket. Så det her det er det sidste nye kamera, der er kommet til gruppen. Udover min telefon selvfølgelig, som er øh, nyere udgave end den der. Så det er, det, er det nyeste simpelthen af kameraer. Jeg er spændt på at se, hvordan der vil om jeg nogensinde kommer i gang med det streaming her. Fordi det var sådan set det, der var hele pointen i at købe det her. Det var, at jeg skulle streame nogle forskellige ting og sager, som... Men hvad det er helt, helt præcis og helt endnu, øh, det har jeg ikke lige helt fundet ud af. Det er sådan lidt noget gedværk. Alt det her, du har her, har brug for at kunne lære de informationer, som det nu får ind igennem linsen. Så dertil skal du selvfølgelig bruge nogle hukommelseskort. Jeg startede bare med at købe en adapter, og så de her små kort her, som er mikrokort. Og det tænkte jeg, det var da fint nok. Og det går egentlig også rimelig okay med det her over, fordi det her over, det, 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 er ikke så krævende. Nå, tænker jeg så. Jamen, det er fint nok. Så det går bare, det går som det skal. Det går rigtig godt. Jeg får information ind på kortene og det hele, så skifter jeg kameratype. Lige så har jeg brug for et andet kort, som ikke er, er helt almindeligt. Og det er altså noget, der hedder Extreme Pro. Og der er to forskellige udgaver af den. Og der er en hurtig og en langsom og en og lidt anderledes forskel her. Og, og det er faktisk lidt vigtigt, at, at, at det er det rigtige kort, man får investeret i. Og helst gerne det nyeste. Og, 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 når jeg siger det, ja, vi kan jo selvfølgelig også lige se bagsiden af det. De ser sådan der ud. Hvorimod så har jeg sådan en her. Den ser anderledes ud. Den har nogle flere af de der hudlige hudder der over. Og den her, den fortæller, den der, den fortæller, at det er professionelt udstyr osv. Og, så videre og, så videre. og den kan læse så hurtigt, at den faktisk kan få 4K-information ned. Har den her prøvet på det, så er det gået galt det her, som jeg så vil sige nu, det er, at det gælder om at have en høj læsehastighed, men det gælder også om at have en hurtig skrivehastighed. Læsehastigheden er noteret på de kort her. Det er sjældent, man noterer skrive og læse, skrive og læse hastigheden på, på samme kort. Så derfor så er det lidt, det er lidt en jungle at komme ud i det her. Og det kan altså godt være noget jøl og pangel, for at sige mildt så hvis du skal have et kort, der er god til at læse hurtigt, så skal du op i de her, den her type kort her. De er altså nogle rigtig gode nogle, men jeg hører vist nok, at der er noget nyt på vej. Og hvad det er helt præcist, det tør jeg ikke sidde her og love for jeg har overhovedet ikke læst op på det. For det her, det er hvad min min mine, øh, mine maskiner, skulle jeg sige. <laughs> min kamera, de bruger. Så bruger jeg de kort der, og jeg undersøgte jo, øh, havde en masse stopproblemer på den her, på grund af de der små adapter og, kort og den slags, indtil I kender fik fat i noget pro, fandt ud af, at den kunne, den kunne, køre lidt længere tid på det, uden at bufferen blev fyldt op og sådan noget der. Og så begyndte det jo at spille lidt bedre, men så fandt jeg ud af, at jeg var nødt til at undersøge det, fordi det var en 10-12 minutter i gang, jeg kunne køre, og ikke den her lovede halve time, 20 minutter, som der skulle være på kameraet. Så tænkte jeg, at det var sørens. Den her, den kan optage en halv time, på sådan en kort her, altså ikke, ikke, kun en halv time, fordi det her det er 128 gigabyte, og det her, det er, der sidder et her i på 64 gigabyte, og så har jeg et kort der i, der er det på 62 gigabyte, eller 32, 32 GB. så 32 gigabyte. Så det, det, skal være noget, det skal være noget stor kapacitet, og heller ikke for stort, fordi går kortet så stykker, så har du altså bare mistet en masse information, som du ikke kan bruge til en højden, fløjten, en lyt. Og det er jo noget givet. Så for stor kort vil også være fjollet. Hvorimod masser af små kunne være bedre. For, for eksempel ikke, ikke 32, men 64 gigabyte. Der kan altså alligevel være noget information på. Kan du så også på 32 og 128. Der kan også være meget på. Men, men jeg er ked af at faktisk, at jeg købte den 128. Jeg vil gerne købe to 2 øh, gange 64. Men jeg tror faktisk, der er et fejl på det her kort her. Og det gør jeg en, en gang imellem, når man kommer ind i det så tager den noget lyd ind, som slet ikke er der, og billedet hakker en gang imellem og sådan noget. Og det er altså ikke sket på de andre kort. Det er min kamerahistorie, kamerahistorik, hvordan jeg kom fra en lille mobiltelefon og fandt ud af, at det her havde jeg egentlig lyst til. Gik ud og investerede i en tripod og begyndte at, vlogge mig selv. Så rendte jeg rundt og spille lange noget. Nu har min datter overtaget det her kamera, så hun kan øve sig lidt. Men det er vist kun sjovt, når far han er i gang, og det kan man selvfølgelig godt forstå, for far han har det lidt på samme måde. Det er sjovt når der er andre, der er youtuber, øh, og man render rundt udenfor. Jeg tror, det er her er at sige, øh, tak fordi du kiggede forbi. Hold den flyvende. For historien, i forhold til min kamera og det kan vi selvfølgelig godt sige lidt hurtigere. Jeg synes skal nok lige, at man kan se den derovre, kan man? Og nu faldt den på gulvet igen. Jeg er bange for, at den går i stykker inden dagen endnu Nej, det er faktisk helt okay, det der. Der. Det bliver der, du. Så tager du lige og kommer herop, du. Og så lukker jeg med at smide batterien ud af den der skuffe, der. For det også godt være lidt træls, jo. Sådan der. På plads med dig. På plads med dig, bliver sagt sådan. God. Og så derinde under. Det er en lille bandit. Jeg beklager selvfølgelig i forhold til. Jeg glemte noget, mens jeg var i gang med at snakke om de her kameraer. Det kom jeg i tanke om, efter jeg havde stort set havde lukket scenen i det var sådan set det, jeg vil sige. Det tog mig alligevel to og et halvt minutter om at sige det. Så jeg gik hen, og så fandt jeg øh, den her, det har jeg fortalt jer om. Den købte jeg sammen med den der. Sådan. Men alt det her har jeg jo simpelthen brug for at kunne huske og lære